Ej, hvor uhøfligt af ham. Jeg stiller ham et civiliseret spørgsmål, og så lader han som om, at han overhovedet ikke kan høre mig. Jeg sagde, have hvide kanin! Hvor skal du hen? Jeg vil jo så gerne vide, hvad der er, han er forsinket til. Jeg spekulerer på, om jeg skal følge efter ham. Ja, hvorfor ikke? Der er jo ingen regler, der siger, at jeg ikke må gå hen, hvor jeg har lyst til. Okay, jeg følger efter ham. Vent på mig, hvide kanin! Jeg kommer! Jeg vil slet klage, selv hvis jeg falder ned fra toppen af huset. Kan jeg vide, hvor mange kilometer jeg har faldet nu? Jeg må være tæt på jordens kerne. Måske så rører jeg lige igennem planeten. Ville det være sjovt. Jeg tror, jeg kan se bunden. Ja, jeg kan se bunden. Det kommer til at gøre ondt. Jeg kommer til at ramme bunden. Hvide kanin.